Nyborg studenter sommeren 2006. Nørre Torv er blevet skiftet ud med Kongegade. Der er færre slips, mere alkohol og andre sange, end der var engang. Men den boblende glæde over studenterhugen, den er uforandret. På Nyborg Gymnasium mødes studenterårgang 1956 til jubilæum og modtages i døren af deres gamle lærer, Bodil Pri. Jeg har glædet mig meget til, at vi skulle ses igen. Og nu skal I få lov at se, hvordan det er at være gymnasiast i vore dage. Nogle af jer har måske set børn og børnebørns forhold. Det er lidt anderledes end det der inde på Kongens Bastionsvej. Ja, det er det. Ja, der er faktisk sket en hel del. Altså, nu må jeg jo indrømme, det er 23 år siden, jeg forlod gymnasiet. Så... Jamen, 2 år, så har jeg jubilæum som pensionist. Må jeg have lov at præsentere studenterne årgang 1956-56? De er ikke hurtigt med, de er slidt op. I kantinen møder 50-årsjubilæerne de to nybagte studenter, Katrine Schulz Petersen og Nikolaj Schulz. De er i gang med at forberede elevernes tale til dimissionsfesten næste dag i Nyborghallen. Jeg husker vores rektor. Jeg husker, at lærerne var jo autoriteter. Ja, det var jeg. Vi stod jo ret, og vi lystrede. Og når rektor stod på trappen, og vi skulle til at ind, og han havde jo altid det her med at stå med sine hænder. Med hænder, ja. Og var venlig, men der var en myndighed bagved, og vi var aldrig i tvivl om, hvad vores rektor mente. Nej, og der var jo morgensang. Og alle skulle være der, og der var hr. Lyngdal. Han sørgede for, at alle kom ind. Han var gårdvagten. Ja, og så, hvis det, så var en af de lange, så sagde han, jeg kan ikke holde ud og høre på det Josefs fileri derinde. Så gik han udenfor. Det er min gamle elever, Lone Appen. Jeg er skolens rektor. Ja. Han er Josefsen. Ja, hun er altså det yngre. Og der stod en fra klassen udenfor og lukkede døren op for læreren. Og så satte man sig ned, og så var der altså rimelig stille i hvert fald. Ja. Og jeg kan huske, Grange? Det er jo lige ham, jeg tænker ja, på i det her. For han, kom, han havde fået rockgummisåler. Ja. Og kunne man ikke høre, når han kom snigende. Rigtigt. Og han, der, han var lidt kedelig i den retning. Ja, det var han. Men han var brandygtig. Hej. Så nu må I gå hen og kigge ind ad vinduerne og se, hvordan spisesalen ser ud. Ja. Mange af pigerne, der var herude på klosteret, som kostskolen blev kaldt, dem kunne man jo slet ikke have kontakt med, for der var jo adgang forbudt, og det var lige før, der blev lagt sprængladninger ud. Der blev passet godt på dem. Ja, det gjorde der. Men de kunne godt finde på at snyde alligevel. Ja, vi har hørt så noget om det. Ja. Af de 30, som dimitterede i 1956, der var der 24, der var dukket op. Så det er jo utroligt imponerende. Noget af en bedrift. Og
Jeg synes, vi skal gøre det samme, og lad os sikre os, at de her gode år, de ikke bliver glemt, og så ses vi om 50 år.